hele filmen vil de i rollerne som det unge par se den charmerende Tanja og hendes mand, tandlæge Jens Nordesborg. Som opfinder, professor og far til Tanja vil de se skovrydder Felding. Og rollen som mesterspion har vi lagt i hænderne på pottemager Hans Jørgen Knudsen. I øvrigt medvirker i filmen Eli Hansen, Kuren Blok, Hus Toksvær og Herman Nielsen.
Thank you.